Kære uddannelses- og forskningsminister, kære gæster og kære bestyrelse, kære medarbejdere og studerende. Herfra skal også lyde et varmt og et hjerteligt velkommen til vores 90. årsfest. Jeg vil også godt benytte lejligheden til at byde varmt velkommen til vores uddannelses- og forskningsminister, Tommy Ahlers. Vi sætter stor pris på, at du har valgt at tilbringe dagen sammen med os. Tak for det. Samtidig vil jeg også gerne takke bestyrelsen for et rigtig godt samarbejde i løbet af året. Det har været en fornøjelse. Vi sætter meget stor pris på jeres opbakning og jeres helhjertede indsats for universitetet. Også en stor tak til private og offentlige fonde, vores nære samarbejdspartnere i Aarhus Kommune og de midtjyske kommuner, regionen, gymnasierne og ikke mindst i erhvervslivet. For at sige det lige ud, vi kan ikke eksistere uden jeres værdifulde bidrag. Endelig en stor og en dybfølt tak til universitetets ryggrad, de studerende og I medarbejdere, hvad enten I er videnskabelige eller teknisk administrative. Når vi er nået dertil, hvor vi er nået i dag, så er det frem for alt, fordi generation efter generation af studerende og medarbejdere har ydet en aldeles forbindelig indsats. Det er jer, der er universitetet. Det er godt at være på Aarhus Universitet. Det kan godt være, at vi efterhånden er kommet lidt op i årene, men vi har ikke tænkt os at skrue ned for indsatsen. Tværtimod. Her ved starten af et nyt studieår er der tværtimod skruet helt op for entusiasmen, nysgerrigheden. Ja, det sprudler af livskraft på universitetet. Det er fantastisk at kunne fejre en 90-års fødselsdag, hvor fødselæren ikke kun har meget at se tilbage på, men i den grad også har fremtiden foran sig. Og det har Aarhus Universitet. Men inden jeg kommer for godt i gang, så må jeg hellere få det sagt. Den replik, som hører uløseligt sammen med enhver 90-års fødselsdag. Same procedure as last year, Miss Sophie. Same procedure as every year, James. Og ja, grundlæggende så er alt, som det plejer at være på Aarhus Universitet. Vi uddanner stadig årgang efter årgang af unge til det højeste internationale niveau. Vores forskning og rådgivning er stadig af meget høj kvalitet og internationalt anerkendt. Vi forandrer stadig verden hver eneste dag. Da universitetets første 78 studerende startede i 1928, der blev de omtalt som unge, frejdige pionerer i en avis. I år der har vi optaget en kende flere på den nye årgang, men de er stadig unge, og de er stadig frejdige. Og de opfører sig stadig som pionerer, gudskelov. Med en enorm nysgerrighed og en uslukkelig tørst efter viden, og med en vilje til at gøre en forskel, så forfølger de deres mål og drømme, ganske som vi gjorde i min generation. De bærer landets fremtid, men giver vi dem lov? Giver vi dem rent faktisk frihed til at forfølge deres mål og deres drømme? Vi skal måske lige huske på, at de unge faktisk lytter til os, og de lytter til den offentlige debat, og det er jo kun godt. Men jo mere vi signalerer, at det kun gælder om at komme hurtigt og produktivt igennem livet, jo mere vi forsøger at presse dem ind på bestemte pladser i samfundets store hamsterhjul, jo dårligere forudsætninger giver vi dem for at erhverve viden og udvikle den eftertænksomhed og selvstændighed, de skal have for at kunne manøvrere i en usikker fremtid. Og fremtiden er usikker. Kun ét er sikker. Det er de unge, der skaber den. Derfor skal vi værne om de unge pionerer. Og det gør vi ved at vise dem tillid. Lad dem udforske verden på egen hånd. Træffe deres egne valg. Gøre deres egne opdagelser. Begå deres egne fejl og lære af dem. Niels Bohr udtrykte det således. En ekspert er en person, som har begået alle de fejl, som er mulige at begå inden for et begrænset område. Det glæder mig, at vores minister så tydeligt har udtrykt, at der skal være plads og tid til at begå fejl. Det er et stærkt, men også et helt nødvendigt signal til en ungdom, der føler sig presset af samfundets normer og krav. Vores minister har også talt varmt for et mere fleksibelt uddannelsessystem,
hvor man løbende kan videreuddanne sig i takt med, at ens arbejdsliv udvikler sig. Det vil jeg godt kvittere positivt for. Det er vigtigt for vores velstand og for vores sammenhængskraft. Livslang læring skal ikke kun være et slogan, det skal være en samfundsnorm. Men, og der er et men, før Finansministeriet eller andre får gode idéer, så vil jeg advare mod at tro, at fleksibel uddannelse er det samme som kortere uddannelse. Det er det ikke. Slet ikke. 5 års samlet uddannelse til en kandidatgrad er ikke 1 minut for langt. Og man kan ikke erstatte en krævende forskningsbaseret uddannelse med korte kursusforløb drysset ud over et arbejdsliv. Fordybelse kræver tid, sammenhængende tid. Det er en illusion at tro, at man kan bevare uddannelsernes kvalitet og dimittenternes faglige niveau, hvis man følger den vej. Det kommer Danmark ikke til at stå stærkere af. Tværtimod. Globaliseringen er en realitet. Den forsvinder ikke, ligegyldigt hvor meget vi skuer indad. Konkurrencen er benhård, og hånden på hjertet, den vil kun blive hårdere, og den er international. Vores dimittenter skal kunne konkurrere, samarbejde og arbejde internationalt. Vi skaber ny viden, og vi deler ny viden. Det fører til ny teknologi, ny medicin, nye arbejdspladser. Det fører til vækst og velfærd. Men det fører også til noget, der er lige så vigtigt, som ikke umiddelbart kan værdisættes i kroner. Såsom livsglæde, kultur, litteratur og demokratisk debat. Helt essentielle elementer for at sikre et sundt, tillidsfuldt og sammenhængende samfund. Det er ikke muligt at måle den fulde værdi af viden. Men der er absolut ingen tvivl om, at universiteternes aftryk på den danske samfundsøkonomi er endog særdeles betydelig, med væsentlige bidrag fra både forskning, rådgivning og ikke mindst fra uddannelserne. Det kan derfor undre, at uddannelsesområdet i de senere år har været et populært offer, når der skulle findes besparelser på finansloven. Og næste års finanslov, ja, den ser ikke ud til at blive et hak bedre. På dette punkt er der desværre for meget same procedure as last year. Nu er det her jo en festtale, men det tager nu engang toppen af festen, når man har en grøn tøster med til bords. Vi har haft en stolt tradition for fremsynede investeringer i forskning og uddannelse. De har givet os et forspring i forhold til mange andre nationer. Det forspring har Danmark profiteret af igennem mange år, men det holder altså ikke evigt. Derfor vil jeg opfordre politikerne til at diskutere de langsigtede visioner for de danske universiteter. Og sådan for at undgå misforståelse, naturligvis med inddragelse af os. Og når I så sidder sammen, og den gode stemning uundgåeligt breder sig, kunne I så ikke gå fra vision til handling og indgå brede forlig med substantielle langsigtede investeringer i universiteterne? Det er en af de væsentlige driver for landets fremtid. Tiden er kommet til at skrue op. Skrue op for både visioner og ambitioner. Nu har vi jo rundt fødselsdag, så jeg vil tillade mig at komme med en kort ønskeliste, blot som en inspiration til diskussionerne. Første anbefalinger til en vision. Danmark skal have universiteter i den absolute internationale elite. Universiteter, der samarbejder tættere både med erhvervslivet og det offentlige. Universiteter, der skaber mange flere nye virksomheder. Det kræver investeringer. Man kan ikke spare sig til verdensklasse. Så her kommer et par forslag. Forøg gradvist de offentlige investeringer i forskning til 1,5% af bruttonationalproduktet. Løft især universiteternes basismidler, midlerne til forskningsinfrastruktur og til Danmarks Frie Forskningsfond. Forøg taxameterne til de humanistiske, de samfundsfaglige og businessuddannelserne med mindst 50%. Det vil sikre et kvalitetsløft på områder, hvor der i dag er for få forskere per studerende. Drop tanken om at sprede universitetsuddannelserne ud i hele landet.
Det udtynder midlerne, og det undergraver kvaliteten. Sidst, men ikke mindst, vis os tillid og giv os frihed. Ikke den ansvarsløse slags, bestemt ikke. Stil krav til, hvad vi skal levere, men giv os friheden til selv at fastlægge, hvordan vi gør. Nu vi er ved frihed. Forskningsfriheden er en helt afgørende kerneværdi for universitetet. Og et demokratisk samfund har mere end nogensinde brug for forskernes frie stemme. Og på Aarhus Universitet, der er vi fuldt bevidste om det ansvar, det indebærer. Vi vil fortsat være grundige, kritiske og pågående i vores insisteren på frihed, fakta og videnskabelig metode. Og vi vil uddanne vores studerende netop i den ånd. Det er en del af vores samfundspligt. Det er en del af den akademiske arv, som vi bærer. Den arv har Aarhus Universitet bekendt sig til lige siden grundlæggelsen i 1928. Og i den forbindelse, der finder det naturligt at sende en særlig tanke til Nobelpristager Jens Christian Skov, som vi desværre mistede tidligere i år. Jens Christian var om nogen en ihærdig forkæmper for universitetets ånd og for forskningsfriheden. Med intuition, dygtighed og hårdt arbejde, der opnåede han mere, end de fleste af os tør drømme om. Aarhus Universitet hædrer ham senere i år, når vi indvier skovbygningen på den dag, hvor han ville være fyldt 100 år. På den måde sikrer vi, at Jens Christian Skov forbliver en del af fortællingen om Aarhus Universitet. Det er en fortælling, der nu spænder over 9 dekader. 90 år, hvor generationer af unge mennesker har forundret sig, fordybet sig, ja, og ikke så få har forelsket sig her på campus. Aarhus Universitet er en arbejdsplads, men det er ikke kun et sted, hvor man leverer. Det er i høj grad et sted, hvor man lever. Det er et sted med en helt særlig ånd og en fortælling. Det er et privilegium at være en del af. Det er kort sagt meget svært at være her, uden at tabe sit hjerte fuldstændig til fødselaren. Emily Dickinson skrev engang, vi bliver ikke ældre med årene, men vi bliver nyere for hver dag. Sådan er det på Aarhus Universitet. Selvom vi nu har 90 år på banen, så er vi først lige startet. Og vi er mere livskraftige end nogensinde før. Same procedure as every year. Tak for opmærksomheden.